Ja, det her det er så en video, som skulle vise, hvordan man laver integration mellem Outlook 2003 og SharePoint. I den mail, der er blevet sendt rundt, er der et link til en fil, som allerførst skal installeres. Og jeg har gemt den her på skrivebordet og kører den nu. Ja. Så er RSS-feederen installeret, og vi skal nu ind og tilføje SharePoint til sikre sider. Vi går åbne Internet Explorer, går op i funktioner, internetindstillinger, sikkerhed, og under websteder du har tillid til, websteder, og så skriver vi adressen til SharePoint på http://sharepoint.region syddanmark.dk, og vi tilføjer den. OK og OK. Vi lukker ned for Internet Explorer igen, og vi åbner nu for Outlook 2003. Den her, den trykker vi bare cancel til. Og den her, don't show this again. Så går vi ind til vores SharePoint-side med Internet Explorer. Og det er SharePoint.region syddanmark.dk skråstreg OOHSP skråstreg den danske kvalitetsmodel. Så er vi herinde, og vi går i vores dele dokumenter. Vi går i handlinger her, og vis RSS-kilde. Så sætter vi lige markørerne heroppe og gør den blå. Så går vi over i Outlook 2003 igen. Vi går op i vores Newsgater inbox her. Vi siger Add Subscriptions. Så kan jeg så se, der sidder noget her. Det var ikke meningen. Den bliver jeg nødt til at slette. Sådan. Det er noget, der åbenbart har været kopieret tidligere. Jeg prøver lige igen. Jeg kopierer lige. Over i Outlook igen. Sætter linket ind. Og næste. Så markerer vi den over til vores nyheder. Vi går videre. Og jeg vil gerne ændre nogle indstillinger på den her nye feed. Jeg går ind i Credentials her. Og så skal jeg lige bruge Camilla. Det er hendes computer, jeg gør det på. Så skal vi lige indtaste det brugernavn. Og hernede der skriver vi fyre.dk. Det er så de oplysninger. Nu vil jeg se, at den henter dokumenterne. Og vi kunne se, at der kom 8. Der ligger inde på den danske kvalitetsmodel. Vi kan lige gøre det lidt mere overskueligt her.
Vi har vores Newsgater inbox her, og My News. Der kan vi se, at der er de her 8 dokumenter, og det er selvfølgelig fordi, den ikke er registreret ved at læse dem endnu, men det har Camilla. Så vi går ned og siger marker alle som læst. Nu kan man så se, alle de nye, der kommer ind, de vil så figurere ligesom en ny e-mail hernede under. Har man lyst, så kan man omdøbe mapperne til noget mere sigende. Og fremover, når der sker nogle opdateringer eller noget, så vil Camilla kunne se det her. Ja, det var det.